Efter den 10. dansk mundtlige aflevering om lykkepær, fortalt af Bjarke Molbo Blåbjerg. Jeg skal lave en fremlæggelse omkring, hvordan at disse fire elementer, Georg Brandes, naturalismen og Nietzsche samt eksistentialismen, står i forhold til lykkepær. Hvis vi starter med Georg Brandes, så kan vi se, at Georg Brandes syn er, at litteratur skal sætte reelle og aktuelle problemstillinger til debat. Dette resulterer i, at han er meget opsat på, at de hjemlige danske litteratur ikke har været modtagelige over for nye idéer udefra, og at den naturalistiske og realistiske tilgang, hvor virkelighed er stadig et romantisk ideal, ikke havde sat sit spor i dansk litteratur. Det var en meget uenig med, at det er den her måde, det bliver ført på. På samme måde så kan vi se, at når Per han drager mod Tyskland og ser, hvordan Berlin er et industrielt krafthus, er meget opsat på, at Danmark skal føres på samme måde som det her, og at han fører de her idéer tilbage til Danmark. Så de har et meget ens syn på fremskridt i forhold til litteratur. I forhold til naturalismen kan vi se, at Pierre han er et klasse eksempel på, hvordan man er og bliver et produkt af sit eget miljø. Vi ser, hvordan at han er født ind i en kristen familie, og på trods af, at han prøver at forkaste det igennem hele historien, stadigvæk synes at længes tilbage efter det. Det ser vi ved den her studenterfest, hvor at han nærmest føles som om, at sangene stiger op mod jorden, og han kan føle noget overnaturligt. Vi ser også, hvordan at han prøver ligesom at kaste den her familie fra sig, som han er meget uenig med, hvordan bliver ført. Men det resulterer på trods af de her forsøg i, at han stadigvæk er ekstremt trist og vemodig, når hans mor går bort. Vi ser, hvordan at han har ønsket sig at skille sig med ungdommens tåbelighed. Dog er han tiltrukket og fortryllet af en studenterfest, hvilket indikerer, at han stadigvæk mangler, eller han stadigvæk længes efter det her lidt ungdommelige, som man ikke kan forkaste helt. Han har i løbet af sin barndom brugt naturen som et frirum, en legeplads og et sted, hvor han, som han kunne længes efter, og som han kunne tumle i, men som han blev ældre, så har han altså begyndt at forestille sig naturen som et middel i stedet for en guddommelig og skøn romantisk ting. Så han har tænkt sig at udnytte det til at anlægge nye veje, udtørre moser og bygge broer og grave kanaler. Det har han gjort lige indtil, at han på en tur i de tyske alper bevæger sig ud i naturen igen, hvor han længes tilbage efter noget af den her naturopfattelse, som han har distanceret sig fra i så lang tid. Så han begynder at opleve lidt af det her og føler lidt tiltrækkelse af, hvad han tidligere også har gjort. I forhold til Nietzsche, så ser vi altså, at han i starten af fortællingen er født ind i en meget religiøs familie, hvor i at Gud og hans idealer fylder utrolig meget, hvilket Per er uenig i, og han synes faktisk, at det er en smule latterligt til det punkt, hvor han mister respekten fra sin far, og han er derfor forkastet Gud og de restriktioner og etik, der ligger bag det. I forhold til eksistentialismen, hvordan man bliver sig selv, og omkring hvordan og hvorfor, at og eller omkring hvor det, om man overhovedet bliver lykkelig, hvordan omkring lykkepær, om han overhovedet bliver lykkelig, så kan man så kigge på, hvad vil det overhovedet sige at blive sig selv, hvilken person er mig, er det ham, som gjorde det, er det ham, som gjorde det andet, hvem er jeg? Det oplevede Per på et tidspunkt, at han blev rodet ud i, at han ikke helt kunne sætte finger på det, og begyndte også at stille spørgsmål ved, om
der måske endda var, altså hvad er min sjæl, og findes der flere sjæle, og det var svært at sætte fingre på, på for ham i hvert fald. Og det her med at finde sin sande identitet og, ville sig selv, det har også været noget, som har været svært for ham, netop på grund af det her arv og miljø, som har trukket ham tilbage i de tidligere baner. Så meget han ind og prøvede at forkaste de tidligere idealer, har han alligevel kommet tilbage til dem i en vis grad. Det sidste spørgsmål, jeg skal svare på, er, hvorvidt han overhovedet er blevet lykkelig. Og efter mine observationer ser det ikke så godt ud. Han har ikke rigtig kunnet opnå sin livsmål. Han har mistet sin familie, inklusive sin mor, som han var ekstremt trist over. Han er konstant blevet udfordret af et forhold mellem sine egne holdninger og sine egne idealer mod sit arv og miljø. Han har mistet sit livs kærlighed, Jakobe, og han ender til sidst med at flytte væk fra sin egen kone og sine egne børn. Så det indikerer altså for mig, at han ikke er blevet lykkelig.